Serenade af Christian Winter. Hvor er du, Camilla? Luk vinduet op, Alt morgen sig hviler på bjergenes top. Se alt, der er indslumret i by og på land, Fontænen kun leger med strålende vand. Med ryggen mod muren, jeg står her som mat, og søger min stjerne i dæmrende nat. Du elsker mig, søde min rose du fik. Du gav mig jo svar i dit brændende blik. Du plantede den yndigt blandt lokkerne ind. Misundelig blegnede den over din kind. Sit brændende øje den lukkede til. Til dine to stjerner har stærkere ild. Så kom da, Camilla, min rose du tog. Jeg læste mit håb i det smil, som du drog to fæle dæmoner mig knuge i favn. En kalder jeg længsel, en kalder jeg savn. De lamme min styrke, de knuse mit mod. For tæerne flammer, de slår i mit blod. Så kom der, Camilla, min frelse, mit håb. Genfødes jeg kan kun i kærlighed stå op. For jeg, du min længsel, og dræb du mit savn. Og døb mine smerter, med særlighedsnavn. Kom ned til vor vinje, hvor rankerne gro. Der hænger en drue så sød, kan du tro. Kom ned til vor have, bag myrternes lag. der plukker vi frugten af bonende træ. Den glimmer fra grenen, så lokkende sød. Jeg ryster med lempe den ned i dit skød.